Pardo. Au. Ah, ich hab ja. Wie fangen wir? Und mit dir, ich will dir. Nå, du vil stadig gerne have din havetræk til tilbage, var? Ja, den er min hjemmefra. Ja, men vi har taget den, så nu er den vores, ikke? Nej. Og nu skal du være her i resten af dit liv. Nej. Så endte de der bjælker der, så skal du bare blive her, okay? I må ikke gøre det. Det I må ikke lukke mig ind. Du kan ikke komme ud. Shit. Hej hej. Nej! Hvad skal jeg måtte gøre? Jeg har spist noget morgenmad. Skal vi ikke gå ud og se til ham? Og jeg skal have min. Ej. Hvad fanden kan jeg gøre? Wow! Der er noget pistol her! Må jeg så få sparket døren op? Hey, Pico! Det fra. Derhjemme. Kom her, lille mand. Hvad er du kommer her, din store dreng? Jeg er sgu ikke død, din kvæle. Hvad tror du om mig? Lad os fange den lille lort. Kom så!
Yes! Ja! Men vad ska vi göra? Det är jag. Jag kan medla. Ja, men ska vi kunna få noe pizza eller hvad? Ja, lad os gøre det. Hvad fanden? Han giver ikke op. Det er godt. Godt. Jo, Tim. Hvis jeg slås med dem nu, så vinder jeg måske.